noget længere end jer. Du er god. Første runde, der skulle lige tage afsted. Ja, du skulle lige mærke efter, hvad du skulle og kunne. Ja, så er du gået sidelæns, ja. Det er fordi jeg ikke skulle. Det var bare fordi jeg tænkte på noget andet. Nå, det kan du tage fat i stangen her, så kan vi hjælpe dig med at rutsche. Altså, du kan godt tage begge. Du har fat i stangen, så tager jeg din ben her. Han kunne jo godt se. Kom så. Stille og roligt. Ha ha ha.